Vi har om emnet vektorbeskrivelse og momentsætningen inden for overemnet rotation. Igennem fremlæggelsen vil vi komme igennem det relevante teori inden for emnet, samt et forsøg, som vi har udført. Først har vi vektorproduktet. Det er noget, som vi ikke har haft om endnu i matematik, og helt simpelt så er det parallelogram, som vil udspænde sig, når to vektorer multipliceres. Dette vil resultere i en vektor, som står vinkelret på de to andre vektorer, og det er derfor også kun muligt at bruge i 3 dimensioner. En god måde at visualisere, hvorhen den resulterende vektor vil pege, er ved brug af den såkaldte håndgribereglen. Den har vi vist på billedet til højre. Hold hånden som vist på billedet, og lad tommelfingeren pege i retningen af den første vektor. Hvis vi nu tager i forhold til billedet, så er det vektor A. Peg dernæst pegefingeren i retning af vektor B, og hvis du nu strækker din lange finger ud, vil den pege i retning af den resulterende vektor. Her er vores billede af hånden drejet, så du får en mere repræsentativ illustration af, hvordan den her håndgriberegel fungerer. Dernæst så til det her teori, så er det vigtigt, at vi husker på, hvad kraftmoment det er. Ganske simpelt, så er det lige kraft gange arm, dog nu i vektorform. Derfor så er kraftmoment vektoren, vektorproduktet af kraftvektoren samt radiusvektoren. Så det er altså bare kraft gange arm nu i vektorform. Vi har før hørt om, hvad impulsmoment var, og det bruger vi igen. Impulsvektoren er lig radiusvektoren multipliceret med impulsvektoren. Altså en impuls gange med en arm, der giver impulsmomentet. Det giver også god intuitiv mening. Nu skal vi kigge på momentsætningen, og hvordan den udledes for at give en bedre forståelse af den. I første linje ses det, at der er en sammenhæng mellem den resulterende kraft og impulsen. Det er den oprindelige udgave af Newtons anden lov, som siger, at hvis man differentierer impulsen med hensyn til tiden, så får man den resulterende kraft. Og hvis vi nu kigger på næste linje, så vil vi prøve at differentiere impulsmomentet. Det første led, som ses nede i tredje linje, det giver 0. Det er fordi, at vektorproduktet mellem hastigheden og impulsen er 0. Fordi at hastigheden og impulsen, de er parallelle, så altså vinklen mellem dem er 0. Derfor er første led 0. Og impulsen differentieret er ifølge den første udledning i første linje den resulterende kraft. Så derfor så giver det den resulterende kraft. Så vi får så til sidst i den nederste linje momentsætning. Fordi at radiusvektoren gange den resulterende kraft, det er moment. Nu vil vi forklare det forsøg, vi har lavet. Det hjul, som I ser på den fine illustration, vi har lavet fra båden, den vil, hvis den roterer med den viste omløbsretning, så vil den have en tendens til at dreje sig selv mod venstre. Og det kan virke meget kontraintuitivt, men det kan forklares ved brug af den her håndgriberegel, som vi hørte om før. Det virker på den måde, at hvis du stikker tommelfingeren i impulsmomentvektorens retning med din højre hånd, og impulsmomentvektoren, det er jo vores vektor L, så skal du holde på sådan en måde, at resten af dine fingre, de følger vektoren, altså hjulets rotation. Og det vil svare til, at du i det her tilfælde holder dine tommelfinger væk fra dig selv. På grund af tyngdekraften, eller tyngdeaccelerationen, så vil vi få en kraftvektor, som er gående mod jordens centrum, altså nedad. Det her, det er altså retningen, som din pegefinger skal gå. Det er altså vektor B fra den illustration, vi så før. Du kan så nu stikke din pegefinger ud, og den skulle gerne pege til venstre for din krop. Og det her, det er kraftmomentvektoren, som er det vektorprodukt fra de førnævnte vektorer, altså kraftvektoren og impulsmomentvektoren. Og det er altså princippet bag det her cykelhjul, og det vil altså også være i denne her retning, altså mod venstre, som hjul det nu vil dreje. Og det har vi nogle videoer til at illustrere.